Hej og velkommen til. Og vi er Pink Polarrev. Okay, det her er vores første video på den her kanal. Jeg hedder Asbjørn. Og jeg hedder Simon. Og grunden til, at vi lavede den her kanal, var, at både fordi vi synes det kunne være sjovt, men også en af vores venner, der har en YouTube-kanal, han sagde, at det var hårdt at lave en YouTube-kanal. Det var hårdt hele tiden at skulle lave videoer, og det var hårdt, at man skulle gøre alle dem, der så en glade. Og så tænkte vi, nej, det behøves man ikke. YouTube er jo et sjovt sted. Så vi vil teste hans teori ud, og det er egentlig en af grundene til, at jeg er her. I løbet af den her YouTube-kanal vil vi lave nogle forskellige ting, som blandt andet challenge og 10 ting, og hvor vi vil spille nogle spil og snakke om nogle spil. Det er egentlig, hvad vi skal lave. Så jeg håber, at I gider se os, og ikke bare tænker, at vi er idioter allerede. Og ja, jeg håber, vi ses.